Hvad siger du, hvis jeg siger fællesskab? Så siger jeg, at det er noget, vi er meget afhængige af. Og jeg synes, vi er rigtig gode til her i Temring at lave fællesskab. Og det er livsnødvendigt for sådan et lille samfund, at vi har noget af det her fællesskab. Hvis lokalsamfundet har det godt, så har børn og unge det nok også godt. Det vil jeg nok mene, det har du en sandhed i. Ja. At vi er afhængige af hinanden. Både de børn og de unge og de voksne. Det er vi. Og vi opdrager hinanden ved at være sammen. Så kan jeg slutte af med at sige, hvis jeg siger Temring Tiphede, hvad siger du så? Jamen, så siger jeg, at det er jo et sogn, som jeg har levet i nu i 57 år. Og det betyder uendelig meget for mig, at vi har det sogn der. Og jeg har jo været en aktiv del i det. Så det har selv fået meget ud af, og jeg har selvfølgelig været med til at påvirke i forskellige retninger. Ja.